Hvor er jeg god? Og så skriver du. Det er det, vi viser for klassen. I denne klasse har vi unge mennesker. Gør det. Simon, gør det. Gør det. Ja, gør det. Gør det. Tør ikke. Jeg kan bare høre dig sige. Nu skal vi bare lige have vulkaner til at passe ind. Det var forstået første gang. Nu skal vi i biografen er det, I skal holde øje med lige her. Fordi der er BIOGRAFF i Ja, nej, det er med et F. Derfor er der kun et F i det. Her er der nogle misforståelser, man kan gøre ved ordet biograf. Først og fremmest kan du skrive biografen sådan her. Nogen skriver med 2 F'er, andre som mig skriver med et F. Det der er rigtigt ord. Her skal vi til at stave biograf. Andre skriver biografen sådan her med 2 F'er, hvilket ikke er ordkorrekt. Andre som mig og Mette P. Vi skriver biografen med et F, fordi vi er de bedste. Vi er bedre end Mette. Vi er bedre end alle andre i vores klasse. Derfor skal vi fokusere på det her område her, ikke i det her område. Fordi biografen er den mest ordkorrekte, der er. Nu til dags tror vi unge mange gange. Nu skal vi til at skrive ordet nettet. Nettet, fordi at det lyder som et E i stedet for et E. Så vil sige, det her og det her, det kommer til at lyde som et E. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Men sådan er ordkonsonanter og vokaler, og jeg ved ikke, hvad jeg siger lige nu. Bare subtekst.